Og rigtig hjertelig velkommen til vores ekstraordinære kommunalbestyrelsesmøde her den 18. januar, som jo er primært opfølgning på første behandling, som vi havde den 11. januar. Og i den mellemliggende periode, kvæg at på det første møde den 11., det eneste vi sådan set reelt besluttede der, det var, at vi har oprettet et paragraf 17 stykke 4 udvalg, og vi besluttede, at det blev vederlagt. Så var der jo en god og en konstruktiv dialog, og det har jeg, som jeg lovede på mødet, fulgt op på. Og det handler jo dels omkring denne her finansiering, når nu det her paragraf 17 stykke 4 udvalg blev vederlagt. Hvordan når vi så frem til en finansiering, hvor vi kan finde fælles fodslag? Og dels så var der også det her omkring, at der var nogle synspunkter omkring navnet på fagudvalget i dag, som jo hedder Teknik- og Miljøudvalget. Og der havde vi jo en debat omkring, der var et ændringsforslag på det tidspunkt, om det skulle hedde Teknik- og Klima- og Miljøudvalget. Og det lå jo noget tæt op af klima og miljø, og det er så baggrunden for, at I i dag gerne skulle for mig have modtaget et ændringsforslag, hvad det angår, således at når vi kommer ned i salen, så handler det her om, at vi også kan måske i fællesskab beslutte, at det hedder natur og så teknik og planudvalg. Men det når vi til, men bare lige for at sige, hvorfor har vi noget omkring paragraf 17 stykke 4 udvalget med på den her dagsorden? Og det er simpelthen fordi, at det forslag, som jeg har udarbejdet, nu tager udgangspunkt i nogle procenter i forhold til honorering af borgmesterlønnen, og hvor det tidligere var en vurdering af arbejdsindsatsen i forhold til mellem formand og menige medlemmer af paragraf 17 stykke 4 udvalget. Så jeg skal spørge, om der er nogen, der har nogle spørgsmål, eller om de kan godkende den udsatte dagsorden. Hvis det ser ud til, at vi kan godkende den, så arbejder vi efter den. Og sag nummer 5, det er så vedlæggelse af medlemmer i klima- og miljøudvalget. Og med udgangspunkt i den dialog, der var, når vi så beregnede den matematiske model, så kan man se, at vi er nået frem til, at hvis det skal være den samme procent, plus minus nogle promiller, så vil det give mening, at man løftede det menige medlems honorar forholdsmæssigt til 2,25 fra 2,2% af borgmestervederlaget. Og til gengæld så er det så meningen, at man reducerer det enkelte formandsvederlag fra tidligere handlet på første møde fra 22,5 til 20 og nu ned til 19,5%. Det betyder, at der er en forholdsvis minimal forskel i reduktionen eller dermed finansieringen af det, der allerede er besluttet omkring vederlæggelse af paragraf 17 stykke 4 udvalget. Og jeg skal spørge, om der er nogen kommentar til det. Jeg skal også understrege, at selve formandshonoraret i paragraf 17 stykke 4 udvalget blev også besluttet til disse 10%. Og det er ikke nødvendigt at andenbehandle i styrelsesvedtægten, kvæg at det ikke er noget krav, når det handler om paragraf 17 stykke 4 udvalget. Nogle spørgsmål og kommentarer til det forslag, der er kommet her? Linda Nielsen, værsgo. Tak for det. Jeg vil egentlig bare bede om en afstemning på forslaget på indstillingen. Ja. Tak. Og Bo Mogensen, værsgo. Jamen altså, på Enhedslisten, der fastholder vi, nu skal jeg lige se, om jeg kan få den her til at stå rigtig sted. Det er jeg ikke sikker på, at jeg kan. Det vil være, at jeg bare skal tage den uden. På Enhedslisten fastholder vi, at vi ikke ønsker, at der laves honorar til paragraf 17 stykke 4 udvalg. Og vi stemmer imod honoreringen af, på grund af, at vi ikke kender hverken opgavens art, form, længde, tyngde. Og vi mener, at det fremover kan blokere for etablering af nye paragraf 17 stykke 4 udvalg. Både på det her, men også på andre fagområder, og det har vi bekymret os over hele tiden. Til gengæld så vil jeg gerne række hånden ud og kreditere dig, Gert, for at have lyttet til mindretalsgruppen, da du har været inde og ændre på den økonomiske sammensætning. Tak.
Tak for det, Bo. Jeg vil sige, at beslutningen her på ingen måde blokerer for fremtidige debatter omkring eventuel honorering eller ikke honorering af paragraf 17 stk. 4-valg eller til hinder for, at vi kan etablere nogle nye. Det andet er, at den her sag handler ikke om, der skal være honorering eller ej. Den beslutning, den er taget. Det handler alene omkring det, som Linda så ønsker en afstemning om. Det, som fremgår af statsstillingen, det er, hvorvidt medlemmerne i klima- og miljøvalget nederlægges med 2,25% af borgmesterbevalget. Det er det eneste, vi skal tage stilling til her. Annette Rosgaard, værsgo. Jamen, jeg vil sige, at vi går også ind for, at vi skal have et paragraf 17 stykke 4 udvalg, og det har vi været gjort hele tiden. Et paragraf 17 stykke 4 er et midlertidigt udvalg, som når de har løst opgaven, så lukker det ned. Noget af det, som vi kan sige, at vi går ikke ind for honoreringen, og jeg ved godt, du lige har sagt, at det ikke er talt, men jeg vil godt have lov at gentage, hvad vi tidligere har sagt. Fordi grunden til, at vi ikke kan gå ind i det, det er, at der ligger ikke nogen beskrivelse af udvalgets opgaver, ej heller tidsplanen, og hvordan arbejdet i øvrigt skal hænge sammen. Og den anden grund til, det er også, som Bo er inde på, at det kan forhindre, at vi kan etablere andre paragraf 17 stykke udvalg, på grund af, at vi ikke har de økonomiske ressourcer. For skal det ene paragraf 17 udvalg have midler, så skal det andet vel også. Så jeg er også enig i, at vi vil gerne have en afstemning på det. Men jeg vil også tilkendegive, at jeg var en af dem, der også synes, at den fordeling var forkert. Så det vil jeg også, det har jeg lyttet til, men vi kan bare ikke gå ind og sige, at vi vil have honorering for udvalget. Tak for det, Annette. Ja, jeg behøver sikkert at gentage mig selv. Altså, der er ikke noget til hinder for at køre videre med den her del af det. Og i forbindelse med konstitueringen, som vi bemærkede tidligere, så var det vores vurdering, at med det arbejde, der ligger i paragraf 17-4-valget, klima og miljø, når vi skal have den her forhåndsudkendelse inden hos Concito og DK 2020, så er der et omfangsrigt arbejde med at gå ud og fange interessenternes bidrag til, at vi kan aflevere et godt projekt, som vi skal have forhåndsudkendt. Og det er sådan set det med arbejdsmængden, der gør det. Ikke så meget det, at det er korrekt, at i andre kommuner, hvis man nedsætter udvalg til en meget enkel og meget specifik opgave, det kan være borgerinddragelse i en enkelt sag, så er det rigtigt, så er der ikke honorering her. Så jeg vil bare lige sige, for mig har der ikke været noget med, at det her udelukker hverken honorering eller ikke honorering. Det er lidt i forhold til, hvordan ser man den opgave og den arbejdspres, der vil ligge i de enkelte fagudvalg, eller paragraf 17 stykke 4-valg fremadrettet. Men det er fint. Nu har vi hørt det, at det ønsker I ikke i det her tilfælde, og det har, hvad skal man sige, CVRD ønsket, og det er der til afstemning omkring, så det er ikke et issue her, men vi tager det alligevel med som en, kan vi kalde det, forklaring på, at I så, når vi nu ser afstemningen, sandsynligvis I stemmer imod det her, så er det faktisk noget, der er der både godkendt. Bo Christensen, værsgo. Tak for det. Der har været gjort et stykke arbejde for at imødekomme de synspunkter, der blev fremført ved seneste kommunalbestyrelsesmøde. Og der ligger jo også en beslutning om, at der skal være vederlagsgivning til paragraf 17 styk 4 udvalget. Så det er sådan set lidt ærgerligt, at man fastholder en markering af, at man dels ikke, hvad kan man sige, bakker op omkring en demokratisk beslutning, der er taget, men dels heller ikke, hvad kan man sige, anerkender, at der er gjort et stort, ikke et stort, men der er gjort et stykke arbejde for, at imødekomme de synspunkter, der har været. De bliver imødekommet, de synspunkter, uagtet, at der er nogen, der ikke, hvad kan man sige, lægger handling bag ord i forhold til, at man ønsker faktisk at få ændret på vederlægsgivningen i de respektive udvalg. Det er imødekommet her, men desværre så er det så åbenbart kun dele af kommunalbestyrelsen, som vælger at stemme det her igennem den her imødekommelse, som er givet. Men de konservative kan godt stemme for ændringen af procentsatsen til vederlæg. Tak.
Tak for det, Bo. Bo Mortensen, værsgo. Ja, det er mest en kommentar til Bo. Jeg ved ikke, hvordan du fik ud af det, at vi ikke anerkendte Gerts indsats. Jeg tror faktisk, jeg meget tydeligt sagde, at jeg vil gerne anerkende Gerts indsats for at have lyttet til mindretallet. Ja, det ændrer ikke på den simple kendsgerning, at jeg ikke ønsker, eller Enhedslisten ikke ønsker, at man honorerer 17 stykke 4 udvalg. Det ændrer ikke på den simple kendsgerning, at vi ikke kan se, hvad opgaven er. Men jeg startede delen af mit indlæg med at sige, at jeg vil godt anerkende Gerts håndtrækning og også tage imod den. Så det synes jeg er lidt ærgerligt, hvis du ikke får den del af tingene med. Tak. Tak for det, Bo. Jeg har ikke flere indsag på listen her, og nu er den gamle håndbog, den der, du har? Så kan jeg sige Jakob Maj på. Du har lige stjålet hele skærmen, Jakob. Jeg ved ikke, om du... Jamen, det er jeg glad for. Det er en ny hånd, Gert. Det er en ny hånd, ja. Så tager vi lige Bo først, og så Jakob, hvis du lige kan ændre din opsætning, fordi ellers så det gør ikke noget. Du er fint, og der er kommet lys på dig nu. Du sidder ikke i mørket. Sådan, ja. Det er super. Vi tager lige Bo for en kort replik, og så Jakob bagefter. Værsgo, Bo. Jo, tak. Jo, jeg hørte udmærket udsagnet fra Bo om, at han anerkendte den imødekommelse, der var fra Gerts side, og det kvitterer jeg for. Det, jeg bare pointerer, det er, at en ting er ord, en anden ting er handling, og det vil sige, i forhold til, hvordan afstemningen måtte være, jamen det er sådan set det, der kommer til udtryk, om man er for eller imod, ikke hvad man siger, fordi der kan komme mange ord i løbet af en hel aften normalt, men det er sådan set, når det kommer til afstemningspunktet, så det er der, hvor tingene skilles åbenbart, desværre. Tak for det. Jakob, værsgo. Godt. Kan I høre, hvad jeg siger nu? Ja, det går fint igen. Hvad siger du? Jo, det er fint igen. Godt. Jamen, en anden ting, grund til, at vi også var imod det her med honorering, det var også, fordi vi savnede en lidt tydeligere beskrivelse af, hvad er det her, paragraf 17 stykke 4 udvalg, de skulle arbejde med. Både hvad de skulle arbejde med, og så også en tidsplan, hvor man egentlig havde en forventning om, hvor man skulle nå hen. Fordi jeg har i hvert fald ikke selv set nogen sådan større beskrivelse af det. Og når man ikke kender sådan opgavens præcise omfang, så er det også svært at vurdere, jamen, hvor lidt eller hvor meget skal man så have for det her arbejde her. Og det er noget, det kan man sige, jeg er også savnet i det her. Så måske lidt bedre forarbejde i forhold til sådan en projektbeskrivelse havde været rigtig godt. Fordi der er jo ingen tvivl om også, at det at arbejde med det her er en fin ting. Tak for det, Jakob. Jeg bemærkede på vores første møde, at vi har nogle deadlines. Og det er også derfor, at det er i hvert fald her det første halvår, der komprimerer meget. Vi skal jo allerede i april måned lave vores udkast til klimahandlingsplanen til forhåndsudkendelse. Og når det så efterfølgende kommer igennem, så vil der være nogle tilretninger osv., sådan at vi sådan set i gang med at kunne iværksætte den handlingsplan, som vi forventeligt og forhåbentlig får udkendt. Og der er faktisk allerede lagt nogle af de her møder, men der er jo ingen tvivl om, efterhånden som borgerne også får henvendelser på den her del af det, de samarbejdspartnere, som vi allerede ved, har en enorm interesse i at komme ind og aflægge klima- og miljøudvalgets besøg og komme med deres input på deres specialitet i sig, så bliver der rigtig mange møder der. Men vi har jo fået forespørgselen, hvor mange møder bliver det så til? Jamen, det har vi ikke kunne svare på, men jeg kan love jer, at det bliver omfangsrigt med de ting, der ligger i pipeline. Men det er fair nok, Jacob, at du pointerer, at det var, og det har også været svært for os at præcist at gå ud og gøre noget, før der har været en vedtagelse af nedsættelse af sådan et udvalg. Sådan er det jo nogle gange. Det skal man jo også være forsigtig med, for ellers får man bare skudt det i skoene, at man begynder at planlægge for noget, der ikke er noget vedtaget. Nu har jeg Bo Christensen fra Sascha. Værsgo. Tak for det. Hørte jeg Jakob Majbom udtale, at hvis man
havde fået lidt mere vished for, hvor meget arbejde der var i det, så kunne man bedre bedømme, hvor meget man skulle honorere med. Og hører jeg det som en tilnærmelse fra Jakob Meibom i forhold til, at man ikke, han ikke nødvendigvis er imod honorering i 17 stykke 4-udvalget, som Anette Roskow van der Star har sagt, men han bare ikke har fået klarlagt endnu, hvor meget arbejde der ligger, derfor kan han ikke komme med et synspunkt på, hvor meget procentsatsen skal være i forhold til honorering i 17 stykke 4-udvalget. Tak. Er det mig, der er på nu, eller? Gert, hvis du siger noget, kan vi ikke høre dig. Nå, okay. Jamen, værsgo, ordet er dit. Godt, tak for det. Jamen, når vi stemmer imod, jamen, så er det jo, fordi vi ikke kender omfanget af det her projekt her. Derfor så er det, synes jeg, det er svært at tage stilling til overhovedet det her. Fordi hvad er det præcis, vi drøfter, hvad er det præcis, der skal foregå? Og hvorfor svarer det her projekt, hvorfor skal det bare 4 år og ikke 2 år? Altså, så er det jo meget rart at få en tidsplan og nogle mål, hvor man skal hen af her. Så man bliver nødt, altså, når man ikke har flere oplysninger, så kan man jo ikke tage stilling til det, så bliver man også nødt til at stemme nej til det. Ja nok, Jacob. Det er jo som vi jo indlagt en evaluering allerede i anden halvår 23 med henblik på at sige, at vi er arbejdet gjort færdigt osv. Så vi har forsøgt så meget, vi nu kan, for netop at sige, at det her det er ikke fast, fordi så kunne det så godt have været et fagudvalg, det drøftede vi også sidst. Men hvis vi kan prøve at lægge det bag os, fordi det har vi altså vedtaget, at det handler om honorering. Det er demokratiet, der har talt. Nu her handler det alene omkring, at vi får finansieret det. Men vi anerkender selvfølgelig de synspunkter, men vi har jo ligesom hørt det et par gange før. Og så er det din tur, Sascha. Værsgo. Tak skal du have, Kjert. Jeg vil også godt lægge ud med at anerkende din indsats. Jeg vil sige, at jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt med et paragraf 17 stykke 4 udvalg. Og jeg er rigtig, rigtig glad for, at der nu kommer fokus på klimaområdet. Men jeg vil også sige, at principielt er jeg imod honorering af et paragraf 17 stykke 4 udvalg. Og det er simpelthen fordi, jeg mener, at det faste vederlag til kommunalbestyrelsesmedlemmer også skal dække deltagelse i et paragraf 17 stykke 4 udvalg. Fordi også ved at honorere, så synes jeg også, at vi lukker ned for muligheden for at oprette yderligere paragraf 17 stykke 4 udvalg på andre rigtig vigtige områder. Så det er derfor, jeg stemmer imod. Tak for det. Kasper Nygaard, værsgo. Ja, tak for det. Det er glædeligt, at vi i aften kan høre, at der er anerkendelse for, at vi prøver at kan mødes hinanden på de områder, der nu er muligt. Sidste gang, der vedtog vi, at vi skal oprette et paragraf 17 stykke 4 udvalg. Og der var vi så meget uenige om, hvorvidt procentsatsen skulle være lige for det med formænds og medlemmer. Det kan jeg bare sige, at vi i flertalsgruppen har arbejdet hårdt for, kan man roligt sige, for at imødekomme jer andre, som havde en utrolig spørgelyst til det sidste gang. Nu har vi så kommet til enighed, og det er vi glade for, at vi er alle sammen enige om. Nu mangler vi så bare det i det sidste, om vi kan vedtage at procentsatsen, fordi at vi har jo vedtaget, at det skal oprettes, og der skal vederlægges beløb på fremadrettet. Så, og jeg mener, altså, når man skal ind i et arbejde med klima og miljø, og vi binder os op på, det er gået 2020 frem i det år, vi går mod nu og sommeren, vi skal have lagt en handlingsplan for det, jamen så ligger der også et kæmpe, kæmpe stykke arbejde fremadrettet. Og jeg vil jo nok mene, at det er en rigtig måde at gøre det på nuværende tidspunkt. Så er det rigtigt, at vi fremadrettet, måske allerede om et år, skal prøve at evaluere på det her projekt, vi sætter i søen her. Fordi om det skal være 2 eller 4 år, det er der ingen af os, der ved, hvor længe udvalget skal køre. Det er jo ligesom, hvor meget arbejde, der ligger fremadrettet til det. Så jeg kan godt forstå, at der er nogen, der synes, at hvis det er en skrue uden anden, at vi sætter i gang her. Men det er det absolut ikke. Lad os nu evaluere på det stille og roligt, og så se positivt på det. Fordi det tror jeg faktisk, der er behov for det her udvalg, som vi opretter her. Tak. Annette Roskov, værsgo.
Jamen det er lige til Kasper Nygaard, at altså vi, jeg vil lige sige, at vi har da været helt for, at vi skulle have et paragraf 17 stykke 4 udvalg. Det hersker der overhovedet ikke nogen tvivl om. Der, hvor vi har været inde og kommentere på det, det er blandt andet, at det bliver, altså bliver besat af udelukkende kommunalbestyrelsesmedlemmer, som så skal sidde og vejlede og rådgive andre kommunalbestyrelsesmedlemmer. Hvorimod, at man, hvis man har nogle få repræsentanter som kommunalbestyrelsesmedlemmer, og så har nogle andre udefra kommende, så får det den dynamik, som egentlig et paragraf 17 stykke udvalg retter sig mod, netop at man hiver ekspertise ind som en del af et udvalg. Men vi er bestemt ikke imod et paragraf 17 stykke 4 udvalg. Det har vi været meget åbne for, og det vi faktisk også, jeg ved, Enhedslisten har jo påberåbt det i flere år, men hvor jeg fra Konservative og Venstre og Dansk Folkeparti har stemt imod, fordi det ønskede I ikke. Og det er jo glædeligt, at I nu ligesom siger, nu skal vi have det, fordi det er vigtigt. Tak for det, Annette. Jeg skal lige spørge Sascha, om det er gammel hånd, du har op. Eller du gerne? Nej. Sådan. Det er fint. Godt så. Nu står jeg så i den situation her, at det, der skal stemmes om, er led i det, som primært Socialdemokratiet og Enhedslisten og SF og Radikale har ønsket, at finansieringen skulle deles. Og nu viser det sig, at nu er det nu os andre, der skal stemme det igennem. Det siger jeg bare inden afstemning. Det er sådan lidt mærkeligt, at det er jo det afstemningspunkt, der handler om vi skal gøre det her med samme procentsatser. Så jeg havde da også håbet på, at det her kunne udløse, at når man har taget en demokratisk beslutning, når man så bevæger sig videre for det, også som vi gør, når vi beslutter nogle ting, når noget skal bygges, at når demokratiet så har taget, så kan vi jo sagtens tale omkring, hvordan løser vi så fremadrettede opgaver i forbindelse med en sag. Men lad os nu nå frem til det, som Linda har bedt om indledningsvis, en afstemning om sagspunktet. Og det vi så stemmer om, det er jo, om medlemmerne af Klima- og Miljøudvalget vederlægges med 2,25% af borgmestervederlaget. Og det er simpelthen en forudsætning for, at vi kan imødekomme det ønskede om at få den her procentmæssige ligelige finansiering fra menigmedlemmer og udvalgsmedlemmer. Skal jeg spørge, hvem der kan stemme for indstillingen? Og det gør jeg lige ved et navneråb, og jeg skal lige beklage, at vi ikke lige fik stemt af, men jeg har kun modtaget et afbud, og det er fra Anne Madsen, det siger jeg lige nu her, i forhold til afstemningen. Men jeg følger lige op på det i forbindelse med navneråbet, og jeg skal bede om at sige stemmer for eller imod efterhånden, som jeg råber jeres navne op. Sofie Ullerup Torpegaard. Jeg stemmer for. Jens Jakobsen. Kan Jens Jakobsen høre, hvad jeg siger? Jens Jakobsen, vil du være rar og tilkendegive stemmeafgivning? Jeg stemmer for. Tak skal du have. Bo Christensen. Stemmer for. Mogens Svendsen. Jeg stemmer for. Peter Nygaard. Jeg stemmer for. Lars Schmidt. Jeg stemmer for. Marianne Vinding. Jeg stemmer for. Carsten Petersen. Jeg stemmer for. Kasper Nygaard. Jeg stemmer for. Jakob Stil. Jeg stemmer for. Nina Lise. Jeg stemmer for. Susanne Borgård. Jeg stemmer for. Rene Lund. Jeg stemmer imod. Annette Roskov. Jeg stemmer imod. Ivan Hansen. Jeg stemmer imod. Mona Kenter. Jeg stemmer imod. Tina Jensen. Og jeg stemmer også imod. Og Flemming Kjærgaard. Har vi Flemming på linjen derude?
Jeg hopper lige Flemming over, så prøver vi lige at tage en telefonisk kontakt til Flemming en gang for at høre, om han er der. Og Jakob Majbom. Jeg stemmer imod. Tak skal du have. Linda Nielsen. Jeg stemmer imod. Og Christiane Nyborg. Jeg stemmer imod. Og Bo Bjerre Mortensen. Imod. Og Sascha Fick. Jeg stemmer imod. Tak for det. Vi prøver lige at kontakte Flemming Kjærgaard et øjeblik, så hvis jeg lige må anmode om lige i 2 minutters pause, inden vi fortsætter mødet. Tak. Flemming har lige skrevet på computeren. Ja, tak. Vi ved, at han er i live og til stede. Han har spejlet lige på. Jeg skal sige, han har afgivet til kendegivet. Ja, Tinsen tror jeg, stemmer jeg. Så har vi hørt fra Flemming også. Det betyder så, at der er 13 stemmer for forslaget. Og det er Konservative Venstre og Nye Borgerlige. Og der er 11 imod. Og det er Socialdemokratiet, Radikale Venstre, SF og Enhedslisten i alt 11, i det Anne Madsen ikke er til stede. Og så har jeg modtaget en mindretalsudtalelse, at man stemmer imod, da vi kender opgavens art, længde og tyngden, og i det kan blokere for etableringen af paragraf 17 stykke 4-valg på andre fagudvalgsområder. Så tak for det. Og hermed er ændringsforslaget fra CVD godkendt. Tak. Så går vi til sag nummer 6. Og nu går vi jo ned i selve de underændringspunkter, der har været i forhold til styrelsesvedtægten, og som kræver den her anden behandling. Og nu har vi jo været igennem sag nummer 5. Og det, som det her går ind og bevæger ved, det er, når der nu igen er vedtaget, at der skal være en honorering, og jo forledet af Socialdemokratiets primære forslag, jamen så betyder det også noget for det, der skal ændres i styrelsesvedtægten, det vil sige honoreringen eller vederlaget til formændene generelt. Finansiering af det, som jeg tidligere nævnte, så var det jo foreslået til at være fra 22,5% til 20%. Og som vi kan se af sagsfremstillingen, så handler det om, at det skal reduceres yderligere ned til 19,5% af borgmestervederlaget. I sagen kan I også se, at også her handler det om noget, der skal ændres i styrelsesvedtægten. Det handler simpelthen om udvidelsen af økonomiudvalget, hvor CV og D har foreslået, at vi udvider det fra 5 til 7 medlemmer. Og endelig det, som jeg nævnte indledningsvis, at CVRD har stillet et ændringsforslag omkring navnet, og hvor det tidligere var sådan, at forslaget gik på, at det skulle teknik- og planudvalg, og ændringsforslaget, som vi alle sammen gerne skulle have modtaget, går på, at navneskiftet går til at være til natur, teknik og planudvalg med henblik på at undgå denne her forvirring mellem de to udvalg. Så altså lidt omkring hele denne her honorering, som var nødvendig for at imødekomme forslaget omkring, at det skulle være en procentvis reduktion for alle. Herunder også udvalgsformand, en afstemning omkring navnene, omkring udvidelsen af økonomiudvalget, og det, som jeg vil starte med, eller anbefale med, at vi, når vi når til afstemningen, starter med, at vi kigger på, omkring det her medlemsudvalg i forhold til ændringen for formændene.
Jeg skal spørge, om der er nogle kommentarer til ændringsforslaget eller andet. Værsgo, Linda Nielsen. Tak. Jeg skal gøre det kort. Fra SF's side, der kan vi jo stemme for borgmesterens ændringsforslag, at det hedder natur, teknik og planudvalget. Vi er faktisk glade for at få natur ind i navnet. Vi tror, det betyder noget, at det forpligter at få det navn, få det ord med. Så det er vi glade for. Det stemmer vi for. Vi stemmer også for en udvidelse af økonomiudvalget. Vi mener, det er et stykke af vejen. Vi stemmer imod honoreringspunkterne. Altså, vi stemmer imod 1A og 2, som handler om, som vedrører jo i sidste ende honorering. Og så skal jeg ikke gøre det længere. Vi prøver at gøre det kort i dag. Tak. Tak for det, Linda. Vi har ikke andre indtegnet, ikke andre bemærkninger til de enkelte punkter. Jo. Og nu her, Annette Rosborg, værsgo. Skal lige slå mikrofonen til, Annette. Annette, du har glemt mikrofonen. Ja, jeg kommer her. Jeg havde godt lige, skulle bare lige finde, hvordan det var. Så starter jeg lige forfra. Vi stemmer jo imod, at der skal være honorering. Men vi går med og stemmer for borgmesterens ændringsforslag om navneændring til natur, teknik og planudvalg, fordi det giver en fornuftig beskrivelse af det udvalg. Og så stemmer vi imod udvidelse af økonomiudvalget. Tak for det, Annette. Bo Christensen, eller? Ja, det er Bo Christensen, der stod. Nej, det er Bo Mortensen. Nå, så er det Bo Mortensen først, og så er det Bo Christensen bagefter. Ja. Det er heller ikke nemt med alle de boer. Jamen, Enhedslisten stemmer imod honorering, det har vi jo gjort hele vejen igennem, også det glimrende med det her paragraf 17 stykke 4 udvalg, men vi mener, at man går i den forkerte retning med honoreringen. Vi stemmer også imod udvidelsen af økonomiudvalget, det gjorde vi jo også sidste gang, så det ændrer sig jo ikke synderligt her. Vi mener simpelthen ikke, at det ændrer noget som helst, og dermed bliver det bare B. Så synes vi igen, det er positivt, Gert, ræk hånden ud til dig. Og anerkende, at du har faktisk lyttet til, at udvalget skulle hedde mere end plan og teknik. Så nu kommer det til at hedde naturplan og teknik, så vi stadigvæk fastholder naturen i det. Men det er det. Tak. Tak for det, Bo. Bo Christensen, værsgo. Tak for det. Vi havde jo en længere drøftelse omkring det her punkt ved det seneste kommunalbestyrelsesmøde. Måske så bliver det lidt kortere denne her gang. Noget af det, der i hvert fald var et kritikpunkt om, det var, at man nærmest var fast besluttet på, at det skulle være 12-13 resultat, og man slet ikke kunne se sig selv i det her. Nu har vi vederlagstingen, den er sådan set på plads. Vi har... Og det kvitterer jeg til Linda Nielsen for den her, hvad kan man sige, tilkendegivelse af, at det er et skridt på vejen, at man udvider økonomiudvalget, fordi det er oprigtigt et ønske om, at så mange partier, eller i hvert fald flere partier, får mulighed for på repræsentation i økonomiudvalget. Og når konservative har to pladser i økonomiudvalget PT, så er det jo fordi, at den danske metode har givet konservative to pladser. Men der er jo ikke nogen tvivl om, at vi også har ønsket at imødekomme de mindre partier fra mindretalsgruppen i forhold til at skabe mulighed for, at man kan træde ind i økonomiudvalget, hvis det er, at man kunne blive enige om det i mindretalsgruppen. Og det ærger mig da, at Bo Mortensen ikke er i stand til at fremføre sit synspunkt om, at man måtte have lyst til at sidde i ØK og måske komme til at kunne få et sæde der. Det er drøn ærgerligt, og jeg håber da, at man kan se meningen med, at jo flere partier, der er repræsenteret i økonomiudvalget, jo bedre får man også mulighed for bredt at få drøftet nogle ting, inden det går i kommunalbestyrelsen. Det er skuffende, at Socialdemokratiet egentlig har givet udtryk for, at man ikke, folder paletten mere ud, end man gør.
Det var sådan en. Den anden, det var sådan lidt kritikpunkt omkring, at man ikke rigtig var lydhør over for ting og sager. Og der ankede jeg jo over til Anne Madsen for, at det er meget, meget skidt, at man kommer med et sent ændringsforslag, inden at der skal være et kommunalbestyrelsesmøde. Det kvitterede Anne Madsen for, at man ønskede, og det er jo også ført til referat, at man ønskede at fremsende et ændringsforslag til det her punkt, inden vi skulle drøfte det her i dag. Og havde Anne Madsen nu været her, så havde jeg jo spurgt om, hvorfor vi ikke har modtaget det. Det synes jeg i hvert fald, i en ånd om, at man skal møde hinanden, så er det også vigtigt, at man kan sige, forfølger nogle af de ting, man har snakket om tidligere, og prøver at komme til enighed omkring det. Og det håber jeg da, at det ikke er en metode, man skal bruge fremover også. Tak. Tak for det, Bo. Kasper Nygaard, værsgo. Ja, tak for det. Jamen først og fremmest i forhold til ændringen i styrelsesvedtægten i Vederlandet, jamen så er det rigtigt jo for at få enderne til at mødes jo, og så dykker vi en lille smule på Vederlandet til formænd og andre, for at vi kan mødekomme det samlet set. Og der må jeg bare sige, at vi glæder os jo også i Venstre, at vi holder os inden for den økonomiske ramme, som hidtil har været brugt på Vederlandet til kommunalbestyrelsesmedlemmer samlet set jo. Vi løfter jo ikke rammen på noget tidspunkt, vi skal ud og finansiere det. Så det er jeg jo meget glad for, at vi trods alt kan være enige på det punkt. Og så det andet i forhold til udvidelsen af økonomiudvalget, så er det jo fordi, Bo Morsen, og det er jo lidt til dig igen, fordi jeg har jo lyttet til dig rigtig mange gange på dine gode argumenter, når vi stod oppe i kommunalbestyrelsesalen hernede på torvet, hvor du siger, at du mangler informationer, og du hører ikke noget, derfor kommer du med alle de gode spørgsmål på mødet til kommunalbestyrelsen. Der må jeg så bare sige, at det her det var jo rigtig en håndsrækning ud til, at man kunne blive bredere funderet i økonomiudvalget. Og derfor ærger det os i Venstre, at man så vælger at gå forbi den mulighed, og så sætte to for Socialdemokraterne på den post. Du havde alle muligheder for at byde dig ind her og komme ind i kommunevalget, som du selv rigtig mange gange, som jeg har lyttet mig til, har spurgt ind til, hvad muligheden kunne være for det. Den er her nu, og det går stadigvæk nu også. Tak. Tak for det, Kasper. Sascha Fien, værsgo. Tak. Jeg stemmer for udvidelsen af økonomiudvalget, og så stemmer jeg også for den nye udvalgsnavn til naturplaner og teknik. Jeg stemmer så imod punkt 1a stedet, og punkt 2 også imod. Tak for det, Sascha. Morten, værsgo. Ja, det er vel mest til Kasper og til især Bo Christensen. Så Bo, når du siger, at den danske metode giver to mandater i flertalsgruppen til konservativ, så giver den danske metode i mindretalsgruppen to mandater til Socialdemokratiet. Sådan er det. Og det vil sige, så udvidelsen ændrer ikke noget som helst. Det bliver de samme partier, der har der, og der har pladserne. Og der må man jo sige, at man kan jo mene, hvad man vil om den danske metode, og hvem der sætter sig på hvad. Men reglerne må vel være ens, uanset om man er flertalsgruppe eller mindretalsgruppe. Så det er sådan, at den danske metode, den gør, at jamen, det giver to mandater til C og to mandater til A, når man gør det her op. Tak. Susanne Borgård, værsgo. Jamen, det er sådan set blevet sagt, så jeg har ikke yderligere kommentar. Tak for det. Og er det en gammel hånd, Sascha Fink? Ja, hvis det er det så. Ja. Så i forhold til den her udpegning her, så er det ikke noget, der ligger så op af den danske metode. Og det er klart, at når der findes to forholdsvis store partier i kommunalbestyrelsen, jamen så er det jo rigtigt. Men det er jo præcis det, vi går op med. Og jeg kan da supplere det, der er blevet sagt, at et af Bo Morrison har fremført det utallige gange. Jamen, så har jeg også søgt det, og det er jo fornuftigt nok, både for SF og Socialdemokratiet, at var det ikke en god idé, at vi bredte det lidt ud? Fordi det ville jo altid være sådan, at de små og mindre partier, hvis man udelukkende kører det efter den danske metode, det ville jo aldrig kunne blive repræsenteret. Og det er sådan nogle initiativer, vi så gør nu, og offer det arbejde, der skal til med to behandlinger ved ændring af styrelsesvedtægten. Så det er jeg altså også, vil jeg sige personligt, og som borgmester skuffet over, men så ikke rækker ud efter den. Og uanset om det har været en danske metode eller ej, så kan man sige, at man har tre partier,
Og det kommer nu ind nu med det forslag, der ligger, hvor at det nu foreslås, at Susanne Borgård kommer ind. Og så kan vi jo ikke opfylde det mere, uanset hvilken metode man så gør det. Så nok om det. Jeg har ikke flere indtegnet. Jo, Preben Lund, værsgo. Jeg håber jo, at selvom det er mig, der kommer ind fra i økonomiudvalget fra vores side, at jeg stadigvæk er velkommen. Og det er jo sådan set meget godt, at vi har et princip, at de enkelte valggrupper selv bestemmer, hvem der skal sidde der. Tak. Det kan du tro, Preben. Du er hjertelig velkommen. Men igen, det her var et udtryk for at udkomme nogle af de, jeg vil kalde det, konstruktive kritikpunkter, der har været i gang i 4 år, som vi sådan set gerne vil gøre op med. Men selvfølgelig er du hjertelig velkommen, og selvfølgelig anerkender vi også, hvad I finder sammen om i valggruppe 2. Men jeg synes også, det er værd at udfordre lidt, at hvis der har været nogle ønsker, der har været udtalt rigtig mange gange, at når vi så prøver på at løse det, lige så vel som vi har nu skulle stemme noget igennem, hvor andre har stillet forslag om, at det skulle gennemføres, så virker det sådan lidt, kan man kalde det ambivalent med det her. Men fair nok, nok om det. Nu har jeg ikke flere indtegnet til sagen her, og jeg tror lige, jeg vil prøve at lave den, hvad skal man sige, shortcutter, som vi snakker om sidst, i forhold til, at I kan korrekse os, uden at det skaber forvirring, i forhold til de afslutningspunkter, som der nu skulle være. Som jeg nævnte indlægsvis, så handler det lidt omkring, dels udvidelsen af økonomiudvalget, dels det her omkring navneskift, navneændring, hvor der er så kommet et ændringsforslag, og det er jo så sådan, at det er ændringsforslaget, som vi tager stilling til, altså det her nye navn omkring natur og teknik og planudvalg, og så er der endelig hele blokken omkring honorering. Så det er i hvert fald de tre punkter. Hvis der er nogle andre, der mener, at de kan læse noget andet af det, så vil jeg lige prøve på at summere, hvordan det ser ud i forhold til de her tre afstemningstemaer. Og hvis vi starter med, at vi afstemmer om indstillingspunkt 1b i sag nummer 6 om styrelsesvedtægten vedrørende udvidelse af økonomiudvalget, der har vi noteret følgende, Stine Vindu. At for indstillingen stemmer 16, B, C, F, V og D, og imod stemmer 8, A og Ø. Jeg skal spørge, om det er i overensstemmelse med de indikationer, der er givet i forbindelse med debatten her. Det ser ud til at være tilfældet, så er indstillingen godkendt. Så går vi til sagen omkring indstillingspunkt nummer 1c i sag nummer 6 om styrelsesvedtægten vedrørende navneskifte for teknik- og miljøudvalget til teknik, natur-, teknik- og planudvalget. Og der har vi noteret følgende. Der er noteret, at forslag om navneskifte til natur-, teknik- og planudvalget godkendt ved stemmerne 17 for B, C, F, V, D og Ø imod stemme 7 A. Nej, det er det vist ikke helt. Det er mere. Ja. Nej, den passer ikke. Nej, det er ikke rigtigt. Vi er også for den. Vi stemmer for. Vi stemmer for. Ja. Jeg har faktisk ikke hørt nogen, der har stemt imod denne her navneændring. Er det rigtigt opfattet? Ellers var det, der skulle have stemt imod. Det er også min oplevelse. Ja, så kan vi sige, at kan vi tillade sig at klappe i hænderne? Her er der fuld opbakning omkring det ændringsforslag fra CVD. Yes. Ja. Og så er der hele bjælken i forhold til det her med vederlagsdebatten og imødekommelse af finansieringen herunder, at den sker ved en procentvis reduktion for både medlemmer af kommunalbestyrelsen og for udvalgsformandsposternes honorar med den samme procent. Og hvad er vi nået frem til der? Jeg har noteret under 1A, som er forslaget om reduktion i formandsvederlagene til formændene for de stående udvalg fra 22,5% til 19,5%, godkendt med stemmerne 13 for, C, V og D, og imod stemte 11, A, B, F og Ø. Er det noget, vi kan
vi kan genkende i. Ja, det er okay. Den forbindelse. Jamen, så har vi noteret det, og hermed bliver det en samme procentsats reduktion, som finansierer det allerede besluttede klima- og miljøudvalg. Tak for det. Så går vi til sidste standpunkt, nummer 7, og det handler om at sige velkommen til Susanne Morgård og til Preben Lund, som er udpeget henholdsvis for valggruppe 1 og valggruppe 2. Og jeg skal spørge, om der er nogen, der har kommentar til det. Det ser ikke ud til at være tilfældet, så hjertelig velkommen til både Susanne og til Preben i økonomiudvalget. Og I får en ilddåb, I bliver indkaldt allerede til møde fremmøde her i morgen til det første møde. Ja, vi har lige fået en mail. Der skulle være en mindretal, men Bo Morgensen stemmer nu imod, at Preben Lund og Susanne Borgård er det til det til SASX. Okay, ja. Nej, det var til det punkt, du havde lige før. Så det ja. Er to punkter før. Ja, det er fint. Selvfølgelig stemmer jeg ikke imod, hverken Preben eller Susanne. Det er ja. Fair nok. Nej, det regner vi heller ikke med. Jeg ved ikke, om du siger noget, Gert, men du er i hvert fald lukket ned. Jeg siger ikke noget. Så, det er fordi, der var lige et par mindretalsudtalelser fra, der Bo stemte imod. Vi lige får ind på computeren her, og så læser jeg det lige højt, og Bo kan ikke til det. Også så I bare ved, at det kommer med på referatet. Så vi er klar om 9-20 måneder. Ja. I den første del af det, så handler mindretalsudtalelsen om, at Enhedslisten ikke ser en objektiv fornuftig grund til at udvide økonomiudvalget. I dag der er det er de samme partier, der er repræsenteret, uanset om der er 5 eller 7 medlemmer i udvalget. Så det handler alene om ben. Jeg tror, det er den samme, I har set en gang før. Og så kommer omkring finansiering, så skriver Enhedslisten her omkring finansiering af udvalget, at Enhedslisten stemmer imod 1A og 2, da vi ikke ønsker et vederlag til paragraf 17 stykke 4 udvalg, og det handler alene om at lave et nyt stående udvalg. Det er den samme, der går igen der. Og så lige for at bemærke, at der kommer faktisk jo flere partier ind med denne her udvidelse, i det Susanne Borgård ikke tidligere i forbindelse med konstitueringen den 1. december, blev valgt ind i økonomiudvalget, bare til din orientering på Morgensen. Men vi lader selvfølgelig... Det ved jeg godt, men det kunne hun udmærket have været, hvis man havde skiftet Bo ud med Susanne. Ja, man kunne gøre så mange ting, men nu forholder sig sådan, så vi tager dem med. Ikke glemmer det. Jamen, hermed er det vedtaget, som sagt, og velkommen til Susanne og Preben. Og det gik jo hurtigt og smertefrit, og tak for jeres imødekommenhed til det, vi prøvede på at få til at være ikke 13-12 alt sammen, men desværre var der alligevel et par 13-12 ting, ikke? Så jeg vil bede om, og vi fortsætter den her forsøg, selvom man kan sige, at det kan godt være lidt op ad bakke, hvis dem, der ligesom skal imødekomme, skal stemme de ting hjem, som der bliver stillet forslag omkring. Men sådan er det jo, fair nok. Tusind tak for i aften. Fortsat god aften. Skal vi ikke høre protokollen? Jo, selvfølgelig skal I høre protokollen. Vi skal bare lige have den klar. Og stadigvæk fortsætte god aften. Godt. Er I klar? Ja, vi starter her. Godkendelse af dagsordenen. Den bliver godkendt. Sag nummer 5. Vederlæggelse af medlemmer af Klima- og Miljøudvalget. Indstilling godkendt med stemmerne 13 for, C, V og D, imod stemte 11, A, B, F og Ø. A, B, F og Ø stemmer imod honorering af paragraf 17 stykke 4 på grund af 1. Vi kender ikke opgavens art, længde og tyngden. 2.
i det, der kan blokere for etablering af paragraf 17 stykke 4 udvalg på andre fagudvalgsområder. Sag nummer 6. Anden behandling af ændring i en Sorø Kommunes styrelsesvedtægt. Der er fremsat ændringsforslag fra CVD med følgende ordlyd. Formandsvederlagene i fagudvalg reduceres til 19,5% i forhold til 22,5% i sidste periode og i forhold til 20% i indstillingen. Og vederlag til medlemmer i økonomiudvalg og fagudvalg reduceres til 2,25 i forhold til 2,6 i sidste periode og i forhold til 2,2 i indstillingen. Derved sikres samtidig, at vi ikke bruger flere penge samlet set, og reduktionerne bliver nogenlunde samme for formænd og medlemmer. Og teknik- og miljøudvalget skifter navn til naturteknik- og planudvalget. Det blev besluttet at foretage afstemningen med afsat i ændringsforslagene fra CVAD og i følgende rækkefølge 1B, 1C, 1A og 2. Ad 1B udvidelse af økonomiudvalget, indstilling godkendt med stemmerne 16 for, B, C, F, V og D, imod stemte 8, A og Ø. Ø stemmer imod med følgende begrundelse. Vi ser ikke en objektiv fornuftig grund til at udvide økonomiudvalget, at det er de samme partier, der er repræsenteret, uanset om der er 5 eller 7 medlemmer i udvalget, så det handler alene om B. Ad 1C, navneskifte for teknik- og miljøudvalget til naturteknik- og planudvalget. Forslaget om navneskifte til naturteknik- og planudvalget godkendt. Ad 1 samt 2. Forslaget om revision i formandsvederlagen til formændene for de stående udvalg fra 22,5% til 19,5% og en reduktion i medlemsvederlagene fra 2,6% til 2,25% godkendt med stemmerne 13 for, C, V og D, imod stemte 11, A, B, F og Ø. Ø stemte imod med følgende begrundelse. Enhedslisten stemmer imod 1A og 2, da vi ikke ønsker vederlag til paragraf 17 stykke 4 udvalg, og det alene handler om at lave et nyt stående udvalg. Tak for det, Stine. Ja. Vi har den sidste også. Ja, det skal I få den med Preben og Susanne. Indstillingerne er godkendt. Og det er så Preben og Susanne, der træder i udvalget. Ja. Kan vi nikke til det? Det ser ud til at er tilfældet, så rigtig, rigtig god aften. Ha' det godt. Hej hej.